Jeg flyttede hjem igen midt i april. Anemonerne lyste inde i skovbunden. Når jeg cyklede bag markvejen med min taske på bagagebæren midt på eftermiddagen. Alting lugtede af muld og spire. Min mor og far vinkede mig i møde fra deres sin position på matriklen. Hele den sommer talte vi ikke om Dorte. Jeg cyklede ned og besøgte hende i Skelby i Små. Jeg købte nye kartofler med fra en bod ved landevejen. Bagen lå for hendes fødder på terrassen med en cigaret stikkende ud fra fortænderne. Jeg følte mig så dum med de kartofler. Jeg flyttede hjem igen midt i april. Anemonerne lyste inde i skovbunden. Når jeg cyklede bag markvejen med min taske på bagagebæren midt på eftermiddagen. Alting lugtede af muld og spire. Min mor og far vinkede mig i møde. Men så kom efteråret og vinteren, og før jeg blev student var Dorte tilbage i vores køkken. Tirsdag og torsdag, min mor stod med ryggen til ved køkkenbordet og rørte længe i et eller andet, med et eller andet. Jeg flyttede hjem igen midt i april. Anemonerne lyste inde i skovbunden. Når jeg cyklede bag markvejen med min taske på bagagebæren